en lille pause, inden vi fylder op en gang mere. Kære mor, først og fremmest tillykke med den runde dag. Drengene og jeg, vi har forberedt en lille lykønskningstale til dig. Men da vi elsker musik, så har vi valgt at fremføre den via sang og leg, kørende i din bil. Men da vi synes, den var lidt for stor for ind ad døren, så har vi bygget en tro-kopi med trailer. Nej. Og vi har lavet en lille sangkavalkade. Og denne her bog. Og jeg beder dig om at slå op på side 3 og 4. Vi vil gerne sikre os, at du får alle ord med. Det er skide pinligt, det der. Men ellers god fornøjelse. Tak.